Som vi fortalte tidligere i udsendelsen, får Stop Islamiseringen ikke lov til at demonstrere på Nørrebro. Og det har formentlig baggrund i de voldsomme uroligheder, der opstod, da foreningen tidligere på sommeren demonstrerede i Gellerup ved Aarhus. Vi fulgte med demonstranterne til Gellerup for at få et nærmere indblik i, hvem folkene bag foreningen er. Aalborg Banegård lørdag den 10. juni. Et par håndfulde fortrinsvis ældre danskere er ved at gøre sig klar. Alle er de medlem af organisationen Stop Islamiseringen af Danmark, og alle har de et budskab, de mener skal ud. Og det er folkemorderne Hamas ud af Skandinavien. Det er sådan set det, vi er på vej til nu. Bussen skal føre demonstranterne til Gellerup ved Aarhus, et område, hvor 80% af beboerne er muslimer, og et område, hvor demonstranternes budskab har samme effekt, som en rød klud har på en tyr. Vi bliver nok ikke stående ret lang tid, hvis de begynder at kaste med flasker, men altså, vi bliver i hvert fald stående, selvom der står 1000 mennesker og råber efter. Der er afgang. 2 timers kørsel venter forude. Undervejs skal yderligere en håndfuld kammerater samles op. Blandt andet 3 medlemmer af bevægelsen Frit Danmark. Samtidig i Aarhus, en stor folkemængde er begyndt at stimme sammen. Beboerne har hørt om demonstrationen. De er vrede og mener, at Stop Islamiseringen skal holde sig væk. Samtidig undrer de sig over, at politiet overhovedet tillader arrangementet. Det skal også blive anholdt. Hvorfor må vi ikke gå ind og demonstrere en kirke ude med kristendom? Hvorfor det? Det vil jeg gerne ødelægge os i vores kvarter også. Det er det, det er ud på. Hvad er det ud på? Jeg forstår det ikke. Er det ud på at ødelægge os og smide usøg i Danmark? Eller hvad er det der ud på? Det forstår jeg ikke. Er det politik? Ja, men så bliver det jo spændende at se, hvor mange vi bliver i dag. I modsætning til demonstrationer med for eksempel nynazister, anvender Stop Islamiseringen ikke vold. Det understreges ved deltagernes buskultur. Her er det tydeligt for enhver, at trods formandens militærstøvler, er der ikke meget huliganisme og spore i bussen. Vi er klar over, at det er noget nyttefuldt arbejde, vi gør her, og vi glæder at gøre noget for Danmarks sag. Nu kommer bussen, hvis vi skal med. Meningerne er skarpe nok, men det er tydeligt for enhver, at det ikke ligefrem er fysisk råstyrke, der i nogles øjne gør Stop Islamiseringen til en farlig organisation. Hvordan går det? Så hvad? Jeg synes, du har fremmødet det. Lykkes. Bussen er nået til Randers. Her skal flere af de faste samles op. Imens venter formanden for Frit Danmark ved tilstavkørslen med yderligere 2 demonstranter. Da de stiger ombord, mønstrer anti-islamisterne 14 mand. Det er ikke fordi, I er så forfærdeligt mange. Det skal jeg ikke kunne sige, hvor mange der kommer i bussen, og hvor mange der møder op på selve stedet. Men altså, det korte og lange, det er, at budskabet kommer frem. Jeg vil ikke filmes, siger jeg til dig. Prøv at sige, hvad han gør. Jeg vil ikke filmes. 1, 2, 3, jeg vil ikke filmes. Samtidig er en gruppe unge begyndt at lave den første ballade i Gellerup. Du skal ikke filme mig, fordi jeg... I mangel af bedre går det ud over de mange pressefolk, der viser interesse for arrangementet. Fjern den kamera herfra! Jeg giver hurtigt kig på det. Så skal Dansk TV komme frem med de rigtige nyheder. Med de nyheder, vi ser på Al Jazeera. Bussen ankommer, og det går op for demonstranterne, at området, de har fået tildelt, ligger flere hundrede meter væk fra dem, der skal høre budskabet. Det ser da godt ud. Vi har da tilhører. Det er jo altid noget. Godt. Det vil jeg gerne have, at I bliver. Og det bliver vi også. Ja. Og så kan I få lov at demonstrere der, alt det, jeg har lyst. Det er godt. I omkring herfra på vejen over. Ja. Og I må ikke gå frem til den vej der og gå frem og stå der i vinter. Og I skal ikke gå op over højene og stå deroppe. Nej, okay. Det er her, det foregår. Okay. Det er vi enige om, ikke også? Det er vi enige om. Ja. Der, hvor de har fået anvist en plads af politiet, der kan de snilt høre os fra, hvis det er det, de gerne vil. Men omvendt, så vil jeg også sige, at der er jo ikke lovligt anmeldt en moddemonstration. Imens uniformerede betjente holder de nu næsten 500 lokale på behørigt afstand, giver demonstranterne interviews til pressen. Alt sammen overvåget af civile urobetjente. Det er en terrororganisation, der både er på... Og pludselig lyder de første brag. Nu bliver der fandme skudt. Det var sgu da et skud. Undskyld, nu lyder der... Der lyder skud. Hvad sker der, Anders? Jeg ved sgu ikke, hvad de har gang i. Til alt held viser det sig at være fyrværkeri, primært rettet mod pressen og politiet. Flere gange bølger menneskehavet frem mod politiets kæder,
Hvis ikke myndighederne forhindrer demonstrationen, er de lokale klar til at tage sagen i egne hænder. Er det dem, der skal beskyttes, eller er det os, der skal beskyttes? Det vil jeg gerne vide snart. De ved meget bedre, end at lade sådan en demonstration ske. Specielt sådan et sted her. Det ved de meget bedre. Og den her demonstration, dem, der står bag den, det er jøder. Til sidst bliver det for meget for politiet. De frygter, at de 14 demonstranter kommer noget til og beordrer bussen ud af byen med politibeskyttelse. Vi kommer ikke tilbage. Det er forbudt. Før Anders Gravers og Michael Ellegaard overhovedet får mulighed for at holde deres taler. Selvom vi fik lov til at demonstrere. Frit Danmark! Jo, kære gode. Vi fik jo ikke lov til at afholde vores tale, fordi at politiet kunne ikke længere garantere vores sikkerhed, og at de sagde, at nu må vi simpelthen gøre. Og det... Der er ytringsfrihed i Danmark, kan vi se, hvor her bevares. Men det er jo det er til synligheden de fremmede, der udsætter dagsordenen. Hvad man må og ikke må længere. Alt i alt bliver der tale om en noget forkylet affære. Spørgsmålet er så, om de danske demonstranter har ret i, at den grundlovssikrede ytringsfrihed ikke gælder i Gellerup. Om politiet har ret i, at arrangementets provokerende indhold medfører så stor en fare, at det sætter ytringsfriheden ud af kraft. Eller om der i virkeligheden bare er tale om en lille gruppe danskere med alt for meget fritid. Skål! Skål! Og frit Danmark! Frit Danmark!